Hej, jeg hedder Rikke Sørensen, og jeg bor på bo- og jobuddannelsen her i Horsens. Jeg bor i et bofællesskab sammen med 7 andre unge mennesker, som vi alle sammen slås med lidt og forskellige ting herinde. Det er derfor, vi er her, og ikke rigtig er kommet ud i en lejlighed for os selv endnu, fordi vi skal have mere støtte for at blive ordentligt klar til at komme ud i egen lejlighed på et tidspunkt. Det er dejligt at bo sammen med andre mennesker, fordi så er man ikke alene, og man har nogen at snakke med, hvis man har en dårlig dag. For eksempel så snakker jeg meget med en, som det hedder Lulu herinde. Hende snakker jeg meget med om alt, når jeg har en dårlig dag, eller bare de steder har oplevet noget rigtig godt. Det er det bedste venskab, jeg nogensinde har haft. Vi har bare klikket fra dag 1 af, da jeg er kommet herind, og bare pjatter og fjoller med hinanden, og alt muligt, hvad vi kan finde på. Sover sammen nogle af dagene, og er sammen i weekenderne også. Så har vi det bare pisse sjovt sammen med hinanden. Jamen, jeg elsker at bo her. Altså, det er det bedste, der faktisk er sket, og den bedste beslutning, jeg overhovedet har taget. Fordi det hjælper mig rigtig meget, og styrker også mig til at blive en bedre person af mig selv, end hvad jeg har været førhen. Og så har jeg bare fået den bedste støtte fra alle pædagogerne, der er her. Jeg arbejder i en superbrus i Solbjerg som flexjobber, og elsker faktisk at være der, og det er bare dejligt at have fået kollegaer, man kan snakke og fjolle med. Og jeg drømmer jo selvfølgelig om at komme ud og bo alene på et tidspunkt, når jeg er ordentligt klar til det. Men hvornår det er, om det er om 2 eller 3 år, det ved jeg ikke. Det tager sådan en dag ad gangen, for at jeg bliver ordentligt klar til at komme over min egen lejlighed. Det er det, jeg drømmer om. Støtte, venskab og socialitet. Det er de ord, jeg forbinder med at være her.